Hej. I dag der vil jeg fortælle om besøget ved en noget speciel mand. Det var sådan under Alaska på tværs. Jeg kom lidt uventet ind til en lille bitte indianerby, der hedder Arctic Village. 150 Jenwitz-indianere bor der midt ude i the Book Range Mountains, hvor der ikke er veje ind til. Der er ingenting, de har fly for at komme ud og ind. Og der kom jeg ind forbi, fordi jeg havde ødelagt en solcelle, og jeg lavede lidt om på ruten. Det er ikke det vigtige. Men jeg har været der et par dage og fået min solcelle, og det var sådan, at for at få den her solcelle, så skulle jeg ind på posthuset. Og det åbnede først om mandagen, og jeg kom om lørdagen. Så jeg måtte vente, og det var fint, og jeg havde brug for nogle hviledage og alt muligt andet. Og den dag, jeg så skulle på posthuset, så sagde købmanden til mig, og egentlig, jeg havde mødt nogle gange, du er godt klar over, at det er en indianerby, du er i. Jo, hvad mener du? Det er jo ikke sikkert, de åbner, når der står klokken 9 på døren. Så sagde jeg, jamen det er jeg godt klar over. Jeg sætter mig derned, og så sætter jeg mig og tegner, fordi så kan jeg komme afsted, hvis de åbner. Og jeg sad dernede, og hvad skete der? Ikke et hak, altså fordi der var ikke noget, der åbnet. Og jeg sad og ventede, på et tidspunkt, så kommer der sådan en ATV'er kørende med en ældre mand på. Han kører ligesom ned foran posthuset, jeg råber bare, der er lukket. Nå okay, så kører han igen. Så går der en 4-5 minutter, vil jeg skyde på, så kommer han tilbage igen. Og så kommer han sådan ned, og han har sådan nogle store høreværn på, når han kører på sin ATV'er der. Og så stopper han ned foran igen til at høreværnen af, og så kigger han op på mig og siger, posthuset åbner først om en time. Vil du ikke med hjem og have noget at drikke? Jo, det vil jeg godt. Så jeg har været ned på ATV'eren og kørt igennem byen. Og ja, jeg ved ikke, om det er naturfolk eller det er bare dem, men rundt om alle hytterne, der lå bare gamle sneskuter fra de sidste 20 år, møbler og alt muligt andet. Det lignede et eller andet rundt om alle det her hus. Men da vi kom ind til hans hus, så det eneste der var, det var bare en snor lige brændestabel. Og da vi så træder ind i huset, så kommer jeg ind, og så hen over sofaen, så står der bare Jenwitz Nation. Jeg sådan tænker, nå. Og da jeg kommer ind igen, længere i huset, så hænger der indianer ting. Der er billeder af ham til hest med sexløber ved siden og alt andet. Han spørger, hvad jeg vil drikke, og jeg vil gerne have noget te. Så han står og laver te til mig, og så starter det helt store krydsfører. Hvad jeg lavede der? Jamen, jeg var ved at vandre på tværs og alt muligt andet. Når vi så snakker et stykke tid, så siger han, du er god nok. Der var bare ingen indianer, der gad at gå, som du gjorde. Jamen, det var fint. Så sad vi og fik lidt drik, så han, går du på jagt? Ja, jamen, jeg gik på jagt, men på den her tur, jeg havde købt det, der hedder small game. Altså, jeg må skyde små der. Jagttiderne var ikke gået ind endnu, og generelt ville jeg heller ikke leve af dyr, hvis jeg ikke kunne bruge det hele. Og det kommer af, det var han glad for at høre, fordi jeg skulle bare vide, hvis man skød et dyr og ikke brugte det hele, jamen så kunne det ikke gå igen. Jamen det kunne jeg heller ikke lide og alt muligt andet. Jamen det var han rigtig glad for at høre. Så. Jamen nu var jeg rigtig god, og så snakker jeg stadigvæk sådan og snakker lidt, så lige pludselig siger han, var danskerne glade for, at amerikanerne kom i 2. verdenskrig? Og så snakkede vi 2. verdenskrig, og vi skulle høre om, hvordan danskerne havde det med tyskerne og amerikanerne og alt muligt andet. Og så lige pludselig så kigger han på uret og siger han, nå, posten er åben. Og så ud på den her store ATV igen, farer ind til posthuset og kommer hen og går op, og så er døren låst. Og så står vi begge to op ved døren og kigger på hinanden, og han er sådan, og så siger må jeg tage et billede af dig så? Så får jeg sat et kamera op, og vi får taget en selfie sammen. Og så imens vi tager selfie, så kan jeg godt se, at der kommer en dame, sådan småløbende ned igennem byen, op. Og da hun så kommer op ad rampen, så vender han sig pludselig om, kigger på mig og siger han, farvel. Og så giver jeg ham hånden, og så kører han, og så kommer hun og låser op, og jeg står og ser, at han kører. Så tænker jeg, skulle han ikke på posthuset? Men han var kørt. Og så var det, der begyndte at dæmme mig, at i den her by, der havde mange af indianerne fortalt med stolthed, at deres ceremonielle høvding, chiefen, han boede i byen. Så jeg er næsten sikker på, at det var den gamle høvding, jeg var hjemme ved under forhør, hvem jeg nu var, der var igennem deres by. Men uanset hvem det var, så var det et fantastisk møde, jeg har gået og grinet af mange gange, efter jeg gik videre derudaf.